Vi vil gerne gøre det lettere for folk at få renset deres tagrender. Hvis ikke vi får renset tagrenderne hver eneste år, så får vi bygningsskader simpelthen, fordi vandet løber ned ad bygningerne. Vores rensehold støvsuger tagrenderne ved at benytte sig af nogle teleskopstænger, som kan nå op i tagrenden og som kan betjenes fra jorden. Op i tagrenden for enden af stængerne, der har vi et mundstykke på, som passer til tagrendens form. Og derpå sidder et kamerasystem, som er tilsluttet en skærm, som renseren kan gå og kigge på nede fra jorden. Så han har altså fuld overblik hele tiden over, hvad der foregår op i tagrenden. På den måde der kan han holde øje med, om der skulle ligge sten, altså stykker af tegl, eller en græsplæne eller andet, som skal støvsuges ned. Før i tiden, der var det jo en håbløs opgave. Der skulle vi jo kravle op og ned ad stiger og med fare for helbred og alt muligt. Så der kunne det godt tage mellem 12 og 14 dage at komme hele vejen rundt. Så vi tænkte, at ved at bruge den her metode, som det er at støvsuge tagrender, der kunne vi gøre det meget lettere for folk at få ordnet det her problem. Nu er det jo sådan, at de er jo overstået på en dag eller to. Derfor er jeg jo glad for, at tagrendensrollen, at de klarer opgaven for os. Så skal jeg ikke spekulere på det. Når vi har været hos jer og renset tagrenderne, så sender vi dokumentation. Og det vil simpelthen sige for billeder, der dokumenterer, at alle tagrenderne er rene. Nogle steder der troede jeg, at de havde pudset dem med ståluld, så rene var de. De stod og skinnede bagefter jo. Så det er jo en fantastisk. Jeg kigger en gang imellem på billederne, jeg bliver så glad.